Ej, prøv at se der, mand. Ej. Ja, de har et eller andet kørende derovre. Ja. Lad os se. Tue og Benjamin, de er ved at tage hinanden på røven. Prøv at se bitte. Og Britta og Vesti der, de leger lidt med hinanden en gang imellem. Ej, altså, det er frækt, det der. Du kigger Vesti. Ej, prøv at se Benjamin, mand. Ej, jeg ser dig. Ej, Tue. Hør det. Ja, han skulle til at tage ham bag. Du bliver lidt nærkåret nu, jeg kan ikke se dig der. Jeg kan ikke se dig der. Ej, jeg ved ikke, hvordan det blev, jeg kunne ikke se. Nu kigger hun igen. Der er nogen, der er til SM og spanking derovre. Ja, der er vist nogen, der er til spanking. Vi kan ikke... det er godt det der. Blev du våd, Britt? Se, hun er så led, at hun engang kan stå på benene. Så det går kommet. Tue synes, det var så frækt, det der. Nu må han hellere... Vi laver en pornofilm. Han blev nødt til at gå væk. Han blev så liderlig, han kunne ikke klare. Jeg tror, du finder i køleskabet. Ja, det ved jeg ikke. Koldt dildo derinde. Nej, jeg tror, du skulle det er en banan, hun finder. Ja, eller sådan en agurk der. Jeg tror, hun er til madsex. Jeg ved det ikke. Jeg ved, vi har gulerødder derinde.